til julegrød, så god og sød. Han ikke så er så glad, for julegrød er hans bedste mad. Men rundt omkring så alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have nogle julegodter, og Jens så rigtig rundt i ring. Men nissefar, han er på med sit hoved og ske, kan ingen nu se, at komme væk. Jeg vil have min jul, både jul og fred, og ingen vil dele med. Men rotterne, de hopper, og de danser, og de svanser, og de svanser. De kigger efter brød, når de svanser, og de svanser, og de ring. Men nissefar, han er med sit hoved og skæg, kan ikke nu se, at komme væk. Jeg henter katten, hvis I ikke holder op. Når katten kommer, skal I nok blive stop. Så bliver alle rotterne så bange, og så bange, og så bange. De